Philip A. Jeg vil gerne sige rigtig, rigtig hjerteligt tillykke med din fødselsdag. Håber du får en vidunderlig dag. Jeg står på det. Du er nummer 1, noget helt specielt. Der er nogen, der tænker på dig. Take one. Vi er der! Kom, hvad skal vi sige? Kom her! Kom her, kom tænder på. Hej Maria. Datoen det er den 4.5. Jeg går og venter på, at du kommer og henter mig. Vi skal ind og fejre dig og have det fantastisk sjovt inde i byen. Jeg vil sige dig stor tillykke den 12.5. med din 50-års fødselsdag. Og man siger jo 50'er er det nye 40. Så vi har jo mange år endnu, vi skal feste. Kan du have en rigtig god dag, og stort knus fra mig. Hej. Jeg er der så top mere! Hej Marie, kæmpe stor tillykke med fødselsdagen. Jeg håber du får en mest fantastisk dag. Tillykke fra herfra. Hej. Well, I've heard that you're married now, and I've heard that you don't fool around. Well, I guess you can hold it down. Hej Marie med Rolle, tillykke med fødselsdagen. Vi sidder her og hygger i gårdhaven. Vi har de der smøger fra rest. Vi har vin i glasset. Så vi vil bare ønske dig den helt fantastisk dag fra de to gamle. Og du har ikke noget at være bange for eller nervøs over, fordi alternativet er værre. Vi ses med Rolle. Hej og god fødselsdag. Mus. Hello, Mary. Klokken er... Det ved jeg sgu ikke. Jeg er kommet hjem fra din fødselsdag på det glade vanvid. Jeg er stiv. Jeg er en stivlis. Og det tror jeg, vi alle sammen var. Jeg håber, du er ok i dag. Eller... Det tror jeg, du er. For nu er der gået en uge, og du har fødselsdag. Hip hip hurra. Tillykke med de 50. Jeg går lige sådan her. Var det et stykke mad, der sad der? Jeg har lige taget mig en natmad her, da jeg kom hjem, fordi jeg var helt sikkert sulten jo. Fuck, det var en god dag på det glade vanvid. Og nej, hvor har det været sjovt, Marie. Men er du okay? Fordi du havde lidt problemer med at stå på dine ben. Ej, undskyld. For helvede, jeg tror, dine knæskaller, de er helt ødelagt. Hvad skete der? Min ven, det har været altidens fødselsdag. I love you. Til månen er tilbage igen. Hip, hip, hurra. Tillykke for dig. Og de smukke unge mennesker, de længe leve må. Kære Marie, så kom dagen. 5.0 versionen. Det er jo en stor ting. Men jeg vil i hvert fald ønske dig alle tider at starte i dag. Og jeg er sikker på, at solen skinner på dig. Også lige præcis ekstra godt her den 12. Hvor du bliver 50 år. Jeg glæder mig til en masse hyggelige stunder fremadrettet. Det er altid skide sjovt og hyggeligt. Gode snakke, god mad, masse grin i dit selskab. Og jeg håber bare, at du får alle tiders fantastiske dag. Sammen med Morten og din familie, som forhåbentlig fejrer dig godt og grundigt. Kan du have alle tiders dejlige dag. Det her er Funk, det er lørdag med Henrik Milling og Nikolaj Molbæk.
faster. Tak for en dejlig aften. Det var helt fantastisk. Jeg håber, du får en rigtig god fødselsdag, og det går ondt at blive 50. Tillykke herfra. Hip hip hurra! Kæmpe tillykke med fødselsdagen, Marie. Håber du får en skøn dag. Tak for de fine fødselsdagsarrangementer i sidste weekend. Det var mega sjovt. Tak for dig. Knus. Hej Marie. Hej Marie. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med de 5,0. Ja. Og mega tusind tak for sidst. Det var godt nok festligt. Sikke en fest. Ja, det er 12 timer siden vi forlod hinanden cirka, og ja, vi har det lidt ringe i dag, men, ja. Det går til livssiden nu, vil jeg sige. Det gør det. Ja. Det gør det. Men have verdens bedste fødselsdag. Ja. Vi ses derude til mere hygge. Ja, de næste 50 år håber vi bliver mindst lige så hyggelige som dem. Det gør de. Allerede har haft. Det gør de. Så du er bare den bedste. Din fødselsdag, den kan man på en eller anden måde altid huske. Ja, sjovt nok. Ja. Ja. Så, men have en god dag, Marie. Ha' en rigtig god dag. Vi ses. Hej. Hej. For du er for lækker, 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 lækker. Du er for lækker, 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 lækker. Stop, vent, hvem er den honning? Hej Molle. Tusind tak for en fantastisk aften. Tak for drinks, mad og det bedste selskab. Du er stadigvæk 49, men lige pludselig så er du i 50'erne. Men som en erfaren rotte, kan jeg kun sige, det gør ikke ondt. Alting bliver bare bedre. Vi skal den unden lyne med. Husk at hygge os. Ha' det sjovt. Grine. Tag et glas vino. Hør funk. Alt det vi plejer. Så derfor, kære Molle, hjertelig tillykke med de 50 år. Du er smuk, du er skøn, du er sød, du er verdens bedste veninde, og jeg glæder mig allerede til vi skal være sammen igen. Tak for dig. Tøs. Lige pludselig ses vi igen. Godnatski. Og hej fra Risenrosenrollenvej. Hej. Du. Hej Marie. Tillykke med din 50-års fødselsdag. Jeg håber, at du er blevet ædru ovenpå en helt sikkert meget våd aften nede på Det Glade Vanvid. Og så håber jeg, at du får en super dejlig 50-års fødselsdag den 12. maj. Tillykke. Hej Marie, så er vi fandme lige kommet hjem fra Randers, og klokken den er jo, ja, hvad fanden er den? Den er jo, prøv lige at se der, den er cirka 2. Og så tænker jeg lige, at så skal vi lige se på, hvornår fanden var det, jeg begyndte at kende dig, Marie, og hvornår begyndte vi at hygge os rigtig meget. Og så kunne vi lige, så fandt jeg lige nogle billeder der. Det er jo så typisk Marie-billede der. Det
alle de billeder, jeg har, det er næsten, hvor vi smider tøjet, eller ikke har noget tøj på. Og så har vi lige Tyge. Han troede så også, at han skulle vise bryster der, og Rikke var der så. Og så herovre, der har vi næsten heller ingen tøj på. Der er vi på noget tur, og så sidder du bare lige herovre. Hvis Sten Friis, han sidder lige der. Men det var fandme i hvert fald også hyggeligt dengang, at vi var unge. Og det er det også nu. Og nu er vi så blevet en halv gammel, og du bliver 50 år. Og det skal du have kæmpe tillykke med. Og det håber du får en kanon god dag. Og vi ses og hygger os, som vi plejer. Kan du have en rigtig, rigtig god 50-års fødselsdag. Hej. Givagt. Det er din formand, der taler til dig i denne stund, og det er til dig der med det smukke garn og drilske blik. Jeg henvender direkte til dig i denne stund for at vejlede og berolige dig, som en formand jo skal, for at udstyre dig med realistiske og operationelle informationer til den kommende stund. Når en kvinde kommer i den alder, som du jo gør nu, ja, så er scenen sat til adskillige og væsentlige ændringer i dagligdagen. Og du bør derfor være forberedt og indstillet på et andet og ikke nødvendigvis bedre liv. Du har ca. 33,2 år tilbage på denne jord, og der er varige ændringer, som du bør kende til og omfavne. Du vil opleve uregelmæssige menstruationer, det er ganske almindeligt, og det kan variere fra pletblødninger til langvarige og meget kraftige blødninger. Du vil opleve tørre slimhinder, og det er, at når kvinder kommer i en given alder, så falder østrogenniveauet, og derfor er der mange, der oplever tørre og tynde slimhinder. Det kan medføre, at det gør naller i tidskonen, når du knaller. Når du bliver 50, så bliver dine pøller så interessante, at du får tilsendt et lille prøvesæt med en børste, så du kan tage afføringsprøver derhjemme en lørdag aften. Og hvis du har lyst, så kan du vælge at sende disse afføringsprøver til regionen, som så vil rode dem igennem og lede efter interessante fund og informere dig om deres undersøgelser. Og endelig så er der jo nattetisseriet. Der kan du med fordel anskaffe dig en lille potte. Du kan også købe dig et ekstra tykt nattena, om man vil, eller du kan lære vejen til porcelænstronen udenad. I den øvrige afdeling, den ikke kropslige afdeling, så er det således, at ældresagen, der er du nu i målgruppen for medlemmer. De vil opsøge dig og forsøge at erhverve dig til deres rækker, for en kendis som dig vil jo bolstre dem. Du får også en anden præference, når det gælder søde sager og underholdning. En øget trang til Kiaffa, kattetunger og Barnaby vil inden længe stå foran dig. Bridgeblanding og sukkerovertrukne mandler vil helt naturligt indtage sin plads på dine hylder. Det hedder sig, at man får en øget trang til dansk topmusik, og nøjagtigt der vil jeg sige, der er du måske allerede som barn faldet i gryden, og en øget trang er jo heldigvis ikke nødvendigvis tilfældet hos dig. Spøj til side. Du er garant for en forfærdelig musiksmag, en ukuelig festlyst og en god røv. Alle dele ser vi frem til at se til, når vi næste gang kalder til samling. Og slutligt, og på vegne af FIF, så ønsker du en ubøvlet og velskabt fødselsdag med en voldsom overflod af tiljubling og forkælelse. Hurra!